Hej, jeg hedder Emil. Jeg er fra Gul Gang. Jeg kan godt lide sport, og så kan jeg godt lide IT. Hej, jeg hedder Camilla. Jeg kommer fra Rød Gang. Jeg kan godt lide at spille fodbold. Hej, jeg hedder Michelle. Jeg kommer fra Rød Gang. Jeg kan godt lide at spille fodbold, bare for sjov, ikke? Og så kan jeg godt lide at have det sjovt. Det tror jeg på. Hej, mit navn er Mads. Jeg er Blå Gang. Jeg kan godt lide at redigere videoer og spille computerspil. Nu. Hej, jeg hedder Jakob. Jeg kommer fra Blå Gang. Jeg kan rigtig godt lide at spille computer. Værsgo. Hej, jeg hedder Karoline. Jeg er fra Blå Gang, og jeg kan godt lide billedkunst. Hej, jeg hedder Cecilie. Jeg har verdens bedste kontaktgruppe med mig, så ikke spille med bolde herinde.